Luna! Det, der er vigtigt for os som familie, det er jo en af, at vi trives og har det godt. Min yndlingstraktor, det er som den her. Første gang Søren var med ud at køre traktor. Åh, det kan jeg huske. Det er mange år siden. Luna! Mit navn det er Jens, og jeg er landmand her på gården, som hedder Nyholm. Jeg hedder Søren Søndergaard, og jeg er 9 år gammel. Og jeg vil gerne sige hjertelig velkommen til vores gård. Man kan jo sige, at vores børn opvokser jo et sted, hvor der er højt til himlen. Det er jo en stor legeplads. Yeah. Der er jo frihed, og det giver nogle muligheder, som man ikke har i byen. Man har stor grund, og man kan lave flere ting, og man kan lave så meget, man vil. Der er flere marker og sådan noget, og det er der ikke inde i byerne. Ej, jeg kan ikke se, hvor den er. Nogle gange der kan jeg godt lide at arbejde lidt og med noget træ i vores værksted, og så bare slappe af og hygge rundt. Så spiller jeg sådan nogle gange på min saxofon, som står her i baggrunden. Jeg har spillet 1,5 år. Det er nu Holland til 7230. Den larmer ikke så meget som nogle af vores andre traktorer. Og så er den også bare god at køre i. Jeg kan godt lide maskiner, fordi man lærer noget af det, og det er sjovt. Den skal lige gøres ren, så er den klar til vinter. Ja, tænker jeg. Han er altid glad for at komme med. Det er mig, taskeren. Jeg synes også, det er rart, at vores børn de ved, hvad det er, vi arbejder med. Det er fedt, at der er noget, vi kan være fælles om. Det synes jeg, der er dejligt. Det er her, vi har alle vores fravandede grise. Vi har ca. 12.000 grise i vores stald. 12.500. 12.500. Er det sådan, Søren? Ja, det har du sagt til mig. Så der skal produceres noget mad, ja. Så grisen bliver glade. Mm. Ja. Men det er en fin mark, og det skal nok blive godt, det her. Det tror jeg. Man kan give den selvstændighedskultur videre til næste generation. Jeg synes, det er en meget, meget stor værdi. For mig er det egentlig bare vigtigt, at de får et godt liv. Det er mere vigtigt, end at de bliver landmænd, eller hvad de kunne tænke sig. Er der en af dem, der har lyst til at blive landmænd, så er de også velkommen til det. Og det vil vi selvfølgelig også hjælpe dem med. Det er helt sikkert. Det er dejligt. Det er skønt med liv.